Take a light toy. Så er vi i BR. Det. Hvad er det? Det er Spider-Man. Han er sej, hva'? Det er en sej Spider-Man. Og den kører på motorcykel. Og hvad har vi der? Hvad har vi der? En lille edderkop. En lille edderkop. Ja, hvad er det? Og her har vi en robot. Det er en meget farlig robot. Oj, det er sej, hva'? Skal vi tænde den her robot og se, hvad der sker? Hva? Skal vi tænde robotten? Kan vi gøre hernede? Så kan vi trykke her. Oj. Oj. Vi skal slukke den her. Vi skal lige se, hvad den kan gøre, ikke? Robotten først. Det er en sej robot. Der danser robotten. Nej, hvad gør vi så med den robot der? Den er helt vild. Nej. Den er sej. Så er det. Hvordan kommer den op? Hvordan kommer den op? Robotten er nede, hvad gør vi så? Er robotten død? Hvad sker der med robotten? Kan du trykke på den? Tryk på robotten. Tryk på den røde knap. Prøv at trykke på den røde knap. Ej. Så er den op igen. Ej. Det er helt vildt, der robot der. Åh nej! Der faldt ned, robotten! Øj! Hvad gør den så? Hvordan kommer den op, den robot? Den er faldet ned nu! Fældig! Så skal du trykke på den røde knap, hvis den skal gå videre, ja? Tør du ikke det? Tryk på noget. Skal vi slukke? Så er vel, robot.
Så er den færdig. Så kan vi filme noget af det her over, ikke? Hvad er det, vi har bygget her? Hvad har vi bygget her? Hvad er det? Har vi to ræve her? Hej, jeg hedder Rev. Det er Rev 1. Og Rev 2. Det er Rev 2. Vi skal have fat i noget mad. Det er Spider-Man. Det er Spider-Man, ja. Det er rigtigt. Men det skal... er en kør. Mm-hmm. Kør. Den kører, ja. Den er hernede. Det er sin. Sin. Mm-hmm. Det er jo benzin, ikke? Den er benzin, ja. Ja, det er... Det er Spider-Man, ja. Fanna. Fanna. Ja, vi skal åbne senere, ikke? Her har vi elefanten. Fordi... Fordi... Hvad er det? Fordi... Bad. Kæk. Bollman! Vi skal til at bygge noget meget højt her. Se, hvor meget højt vi kan bygge. Er vi klar? Bollman! Nu skal vi bygge. Vi skal bygge. Ja. Vi skal bygge. Vi skal bygge noget, der er meget højt. Er vi klar til at bygge? Så bygger vi op her. Så starter vi med her. Vi skal bygge noget, der er meget højt her. Bygge, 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 bygge. Yeah. Bygge, bygge, bygge. Bygge, bygge, bygge. Vi elsker at bygge. Yeah. Bygge, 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 bygge. Vi skal bygge. Vi skal bygge. Vi skal bygge, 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 bygge højt. Vi skal bygge højt, højt, højt. Ej, hvor højt kan det blive? Så bygger vi ovenpå her, vi bygger ovenpå her. Og vi bygger ovenpå her, hvor er det højt oppe. Skal den ovenpå? Så bygger vi her, så bygger vi her. Så bygger vi her, vi er så gode til at bygge. Og et lille hus ovenpå, og åbne og lukke. Og så kan de her små ræve, de kan kravle op. Yeah! Yeah. Og den anden ræv, den kan også kravle op. Yeah. Sådan. Så skal vi se, om vi kan bygge noget videre op heroppe. Det bliver meget højt i dag. Det bliver meget højt. Så skal vi bygge højt. Vi skal bygge højt. Vi skal se, om vi kan bygge ekstremt højt, helt op i luften. Fordi det er Bucky. Den er. Ja, hvad er det? Hvad er det? Er det en boks? Ja, det er en boks. Og nede i boksen, der har vi også noget, man kan bygge med. Men vi skal bygge den endnu højere, ikke? Så bygger vi endnu højere her. Bygge højere! Bygge højere! Jeg skal bygge højere, ikke? Kan den overhovedet blive højere? Lad os se. Den er nede i bunden. Og hele vejen op her. Hele vejen op her. Kan vi bygge her? Hov, der faldt det ned. Sådan er det, når man bygger. Så skal vi bygge forfra. Op igen. Ja. Pas på, at det ikke går i stykker. Ja. Forsigtig. Forsigtig. Ja. Bot. Bot. Bot.
Ja, vi skal bygge meget højt, ikke? Robot! Ja, det er robot. Det er robotten, ikke? Nu skal vi til at bygge. Vi skal se, om vi kan nå at klare vores mission. Det er simpelthen at bygge noget, der er meget højt. Meget højt. Se, og sidst der kom vi op. Meget højt, men jeg tror faktisk, vi kan komme endnu højere med lidt magi her. Sådan. Og hulen! Det er hulen! Ja, inde i hulen. Da! Se, vi kan bygge højere op her. Så er der højere højt end der nu. Men det er jo helt vildt. Det er jo helt vildt, så højt det her kan blive her. Lad os se her, om vi ikke kan bygge den her ovenpå her. Sådan. Og så skal vi bygge noget mere Lego duble oven på hinanden her. Sådan. Jamen, er det ikke bare højt det her? Se her. Lad os lige se, hvad resultatet af vores meget hårde arbejde. Ja, hvad det er? Det er perler. Det er perler. Ja. Vi skal lige se, hvor højt vi har bygget. Hvem er det her? Det er Fætter BR. Ja, vi er i BR. Det er rigtigt. Nu skal du se her, hvor meget vi har bygget her, os to, ikke? Nu skal vi se her. Hernede, så går vi hele vejen op her. Det ligger hovedet. Ja, det er rigtigt, ja. Kan vi se, hvor højt vi har bygget? Vi har bygget hele vejen derop. Det er højt. Sådan. Abonner, så bliver jeg rigtig glad. Yippie! Vi ses i næste video.